Hvad så alle sammen, og hjerteligt velkommen til den her video her. I dag der sidder jeg ved mit gamersetup, fordi at jeg skal lave en lidt anderledes video i dag. Jeg har nemlig over det seneste stykke tid, hvis jeg lige skal være ærlig med jer, været sådan lidt i en slags content-krise. Hvad skal jeg lave indhold op? Og den her video her, den har jeg faktisk vil lave enormt lang tid, og nu har jeg bare valgt at sige, ved du hvad, fuck alt andet i dag. Så sætter man ned og laver den her video her. Går lidt personligt med, jeg går lige ned i sådan i øjenhøjde, kan man godt sige, og så er bare sådan lidt deler ud af min private økonomi. Fordi det vi i dag skal, det er, at vi skal se på, hvad tjener jeg om måneden, hvad får jeg indtægter, og hvad har jeg udgifter. Og jeg synes, det kunne være rigtig interessant at lave en video her, fordi at jeg er jo flyttet hjemmefra, som I nok ved, og jeg har købt lejlighed, og jeg har været i gang med at renovere den. Selve renoveringen har jeg ikke budgetteret med i den her video her, fordi der er mange forskellige parametre af det, og jeg har lavet noget selv, og så har jeg betalt en håndværker, fordi jeg er faldet ud af, at jeg kan ikke få noget at lave alting selv, fordi jeg er fucking håndværker. Så det er lidt mere et rodet regnestykke, som jeg sådan føler, der er sådan lidt halvurealistisk, og sådan, du ved, det er sådan meget case by case ting. Normalt så vil man tage et kæmpe lån til lejligheden og købe den, og så vil man så tage et yderligere lån til renovering, som man så skal have godkendt af bank. Jeg har så valgt at betale det hele fra egen konto af, det vil sige, at jeg har haft rigtig høje lønninger. Sidste år, det er også derfor, at der er en video på min second channel, hvor der er, jeg tjekker mit regnskab igennem fra min virksomhed. Der står, jeg har fået sådan noget 600-700.000 i løn på et år, hvilket er rigtig meget. Det får jeg ikke lige pt, fordi sådan, så meget har jeg ikke brug for, og så meget har man ikke brug for. Men det fik jeg, fordi jeg skulle betale badeværelset. Ikke på den måde kontant, du ved, men altså, jeg skulle betale for det hele uden at låne til det. Så det blev en rigtig dyr post. Men jeg er færdig med at renovere lejlighed. Jeg har godt nok været i gang med at købe nogle møbler og sådan noget der. Det har jeg heller ikke lige budgetteret med i den video her, men jeg kommer med sådan nogenlunde gennemgang i forhold til, hvad jeg tænker, det at flytte hjemmefra, det har kostet i forhold til møbler og pander, bare møbler generelt, fordi mange af tingene havde jeg også i forvejen. Jeg tager mit kamera med rundt i lejligheden, hvor jeg kommer til at besvare nogle spørgsmål, som I stillede på min Instagram. Husk at follow den. Står lige her. Hop ind og tjek min Instagram ud. Der er mulighed for at deltage aktivt sådan noget der, hvis man nu har nogle spørgsmål til en fremtidig video. Kan man gå ind og så stille spørgsmålet, så jeg kan få det med i næste. Men i hvert fald main kanalen her. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad der sådan skal laves af indhold, men jeg synes den her video her, den kunne være vigtig, og jeg synes også den var relevant både for mig, men også mange andre på min alder, som gerne vil flytte ud, skal overveje at købe bolig eller et eller andet i den stil. Og så vil jeg fortælle lidt om min situation også, fordi jeg er jo kun 20 år gammel, og jeg har allerede købt min første ejendom som 19-årig. Det er ikke bare lige sådan man gør det, og det kræver lidt man har nogle heldige forudsætninger, hvilket er lidt uheldigt, men sådan er det. Jeg kommer til at snakke om det hele den video her. Så tænker jeg bare, at vi skal gå i gang. Jeg valgte at dele den video op, så vi går igennem regnskab først. Derefter går vi igennem boliglån, så går vi igennem mit billån, går vi igennem de udgifter, som jeg sådan der er, og man lige skal tænke over, og man nok også lige skal budgettere med, når man skal flytte hjemmefra. Og så kører nogle spørgsmål, som jeg har fået stillet på Instagram. Lad os bare i gang med det. Jeg har snydt lidt på forhånd. Derfor har jeg også lavet det skema her. Det er faktisk et, jeg har fået min storesøster, så kan man skulle ud til hende. Det er lidt sådan et slags tabel, hvor man lidt kan udregne, hvad har man udgifter, hvad har man indtægter. Som I kan se her, så har jeg trukket ud i løn til mig selv. Jeg har før skat, har jeg trukket 30.000 i løn til mig selv. Her, hvor den lige stiger engang, der har jeg valgt at sige 35.000. Fordi at det er ved at være sommer. Der skal bruges flere penge på caféture, byen osv. Så der har jeg budgetteret mig lidt mere. Og det er jo mega rart, at jeg står i en position, hvor jeg kan give mere i løn til mig selv. Men det er også fordi, du ved, jeg har en virksomhed, hvor jeg i forvejen tjener. Jeg skulle i hvert fald gerne tjene mere end det herude til mig selv. Ellers er det jo lidt en underskudsforretning. Der føler jeg lidt, jeg kunne godt trække langt mere ud, men det har jeg ikke behov for lige nu. Især med de udgifter, jeg har, så føler jeg ikke for det. Jeg vil hellere hæve min løn, når det er, at jeg får nogle højere udgifter, kan man sige. Når der er behov for det. Jeg har faktisk fået at vide, at min revisor og min bankmand egentlig burde køre op til topskattegrænsen. Og hvis jeg gerne vil have flere penge ud i fremtiden, jamen så skal jeg til at betale topskat, hvis jeg gerne vil have høj løn på et tidspunkt. For eksempel sidste år, hvor jeg trak rigtig meget udløn til mig selv, jamen der var det været smartere at så køre, kan man sige, i stedet for en høj løn i 12 måneder, så køre en halv løn i 24 måneder, du ved, sådan, så man spreder sit fradrag ud over flere år. Men ja, det er det, hvad jeg får udbetalt på min lønkonto. Efter skat. Så har vi også en ekstra post her, der hedder kørselsgodtgørelse. Og det er fordi, at når man som virksomhedsejer kører rundt. Jeg for eksempel, når jeg streamer. Jeg har for eksempel streamet, når jeg har været på McDonald's. Når jeg kører ud til McDonald's, kører jeg faktisk virksomhedens øjesmed, kan man kalde det. Hvis man skal bruge fine termer. Jeg kører for min virksomhed, fordi når jeg er ude at køre min bil, og jeg skal ud og hente noget McDonald's, jamen så kører jeg for min virksomhed, fordi når jeg køber det McDonald's, så laver jeg en video af det, og den video tjener penge. Så man kan sige, alt hvad der tjener mig penge, vil jeg jo kunne trække fra, og ligesom også få kørselsgodtgørelse for. Hvis jeg skal til møde ned med First Grade, hvor jeg har mit antisemp nede i Kolding, jamen så kan jeg også trække den tur fra. Men det er ikke sådan, man kan trække benzin fra. Og derfor er det, at staten, i stedet for, at der er noget, der hedder kørselsfradrag, så er noget, der hedder kørselsgodtgørelse. Kørselsfradrag, det er noget, du får for at køre på arbejde. Det her, det er, man kan lidt sige det, at det er fordi, at bilen den bliver lejet eller leaset af min virksomhed. Så virksomheden betaler mig en sats per kilometer, jeg kører i min bil, fordi i stedet for, du ved, at der er, altså man kan også få en firmabil for eksempel, så får man så ikke det her. Men fordi jeg kører i min private bil,
på virksomhedens vegne, så får jeg en lille skilling per kilometer på baggrund af dem. Men jeg har taget, hvad jeg fik jo min nye bil her i september sidste år. Så jeg har jo ikke et helt årsbeløb, men jeg tog det, jeg fik i kørselsgodtgørelse fra sidste år, og så har jeg sammenlignet det med cirka det, jeg fik i år. Jeg, indtil videre, så er det jo kun midten af året, og der har jeg cirka fået omkring 17-18.000 i kørselsgodtgørelse. Sidste år, der fik jeg omkring 43. Jeg kørte også rigtig meget sidste år. Det, jeg så har gjort her, det er, at jeg har taget cirka en gennemsnit. Jeg tjente sidste år på kørselsgodtgørelsen, eller tjent det, jeg har fået af virksomheden. Det her, det er jo skattefrit. Du får nemlig 3,5 kroner per kilometer, du kører for din virksomhed. Så man kan se her, at jeg har tjent i alt 45.000 har jeg fået udbetalt fra min virksomhed. Og det er cirka, man plejer at sige, at det er 3,5 kroner. Det er faktisk en lille smule over, men jeg har sådan en app, der beregner det og sørger for at logge det for mig. Men det er cirka 3,5. Jeg skal faktisk næsten hellere dividere det. Dividere med 3,5. Det vil sige, at jeg på virksomhedens vegne har cirka kørt 13.000 kilometer sidste år. Nu er det så for 2022, det regnskab her, så du ved, det er bare sådan et sats på, at det er cirka det, jeg får. I og med, at jeg ligesom også måske, altså hvis den bliver lavere, så betyder det også, at jeg bruger færre penge på benzin. Fordi jeg skal selv bruge penge på benzin. Jeg kan ikke bare bruge firmakortet på benzin, for eksempel. Så det er jo en udgift, jeg har som privatperson. Men kører man tilstrækkeligt nok, så vil det jo godt kunne betyde, at hvis du kører, bliver det så kun op til 20.000 km om året, du kan få den her høje sats på, ellers bliver den lavere efter 20.000. Men kører du 20.000 km for din virksomhed om året, og næsten ikke mere end det, altså det er næsten kun virksomhedskørsel, du kører din private bil, så kan man nok godt snakke om, at det bedre kan betale sig at have en rigtig firmavogn, som firmaet betaler for. Men jeg vil godt have en, der ikke er på papegøjeplader, og jeg vil godt have en, jeg bare kan bruge privat. Og så er den her løsning rigtig god, når det er, at jeg gider ikke at bruge rigtig mange penge på en virksomhedsbil, en firmabil, men og jeg vil også gerne have en privatbil, der er god, og så vil jeg gerne kunne køre for virksomhed i den bil. Men det erhverv, jeg har, så giver det kun mening. Så ja, det er lidt indtægterne, og den lander jo så på omkring 21.000-24.000 om måneden. Men så kommer alle udgifterne, og man kan sige, at jeg har nemlig snydt lidt med det her, fordi at jeg har endnu noget opsparing investering, og så er der udgifter her. Opsparing investering, det bliver ikke taget som en udgift, sjovt nok. Men der har jeg smidt mit lån ind til lejligheden, og der har jeg så beregnet lånet uden renten. Fordi at det, jeg betaler af om måneden på min lejlighed, det skulle gerne være det, som jeg ender med at ligesom eje selv. Jeg har jo købt min lejlighed for 1,9 millioner. Og hvis vi nu antager, at jeg kan sælge min lejlighed igen for 1,9 millioner, når jeg betaler mit lån af, jamen så har jeg jo 1,9 millioner i mursten. Forhåbentlig skulle det gerne have stedet lidt til den tid. Det kan også være, det er faldet. Forhåbentlig ikke. Men det er ligesom de penge, som jeg ser igen. Renterne kommer jeg ikke til at se. Det går jo til dem, der ligesom udsteder de her obligationer, som er det, man er som det, der er tilknyttet på en ejendom. Igen, jeg er kun 20 år, jeg er ikke økonom eller noget, så jeg værter lidt måske rundt i det. Men basically, et lån består af en obligation, og den obligation, den betaler du renter af for at låne, og så kan man sige, at den obligation er sådan nogle penge værd, og den sådan, får banken et eller andet i den stil. I hvert fald, så skal det ikke være mere kompliceret, end at det her, det er det, jeg ender med sådan noget. Det vil jeg kalde min opsparing i lejligheden. Det er det, som jeg betaler af på min lejlighed. Og så er der så selve renten, som jeg har smidt ind under her. Jeg tror, renten står faktisk i det her dokument her. Der kan I nemlig se mit lån, hvordan det er sat op. Det er et Jyske Bank renteloft Cibor 3-lån. Det man kan sige lige her i starten, hvor da jeg skal afdrage første gang, der er det, at jeg betaler meget før skat. Jeg har regnet med afdraget her. Det er ikke de her, jeg har taget her. Men jeg har taget nemlig, og så det ved jeg med 3, for det her, det er, hvad jeg betaler egentlig. Jeg tror, man skal nok tage efter skat en gang. Det er, fordi man får nemlig også noget skatterabat og sådan noget der, når det er, man har boliglån. Men hvis man nu tager 1,92 gang, det ved jeg med 3, 13, 1,92, så er det her 4.400, det er det, jeg skal til rådighed om måneden for at kunne afdrage på mit lån lige pt. Og der kan man se, at den stiger rigtig meget her. Eller det gør den faktisk ikke engang. Det er bare, fordi det er uden det er efter det per år, ikke per tredje måned. Der er noget med, jeg tror, det er i 3 år det her, eller i det 5 år det her, så skal man lægge lånet om igen, eller få en ny procentsats i forhold til variable renter og sådan noget der. Det her, det er et smart lån, men jeg har faktisk fået anbefalet min onkel. Han er vist økonom og sådan noget ude på Aalborg Universitet. Så han sagde, at det her lån her, det vil være godt til mig, fordi jeg er meget ung, og fordi at jeg vil have råd til at kunne betale flere penge for lånet i perioder. Fordi på lang sigt, så skulle det gerne kunne betale sig godt det her, men på kort sigt, der kan man godt have nogle udsving. Og det er, fordi det sådan er baseret på, der er et renteloft, men den gør så også brug af den variable rente. Lidt svært at forklare. Jeg ved det heller ikke selv, jeg er ikke bankmand. Men hvis jeg har Jyske Bank, så kan jeg nok gå derned og forklare. I don't know. Men i hvert fald, det er det lån, jeg tog. Og der kan I se, at jeg har de her renter her på måned. Og dem har jeg så smidt ind under den her huslejesats. Fordi jeg vil mene, det er penge, jeg ikke får tilbage igen. Det er jo penge, jeg skal betale for at bo her. Det her, det er penge, jeg sparer op i lejligheden, og det er penge, jeg betaler af. Så dem vil jeg definere som opsparing. Så har jeg smidt et taglån ind, og det er fordi, vi har fået renoveret både taget på ejendommen, og vi har fået renoveret facaden. Så jeg tror, de næste 5 til 10 år nok er det. Jeg tror, de næste 10 år,
der skal jeg betale 1100 kroner ekstra om måneden, fordi der ligesom bliver renoveret på ejendommen. Og det vil jeg egentlig også mene, du ved, at når nu har jeg købt lejligheden for 1,9, jeg har selvfølgelig også renoveret en del i den, så den skulle gerne kunne blive solgt for mere. Men du ved, det beløb for taglån vil man jo så smide oveni i forhold til hvad man selv op, enten når jeg sælger den efter taglånet er betalt, eller så må man jo ligesom regne det med, hvor meget har jeg betalt af på taglånet og renoveringen dengang det bliver lavet her i 2021. Så den er også med den under. Så jeg vil sige sådan i opsparing, jeg opsparer ikke op til ny computer, jeg opsparer ikke til ferie og sådan noget der, fordi at det er ikke så vigtigt for mig at komme på ferie, fordi jeg rejser også meget i forbindelse med mit arbejde, så ikke fordi jeg har behov for ferie så meget. Og man kan sige, at de penge, jeg så har til års på kontoen, dem kan jeg jo så rejse for en gang imellem. Ellers så kan jeg sige, at jeg betaler lidt mere ud i løn til mig selv, for nu vil jeg gerne på en rejse eller et eller andet. Der har jeg heldigvis de muligheder, så det er ikke noget, jeg har plottet ind. Men du ved, hvis man er mega meget sikker på, hvor meget man får per måned, og man ved også godt, at man er på en ferie en gang om året, så er det jo godt at så udfylde den post her. Det kan være, at jeg ikke får lov min søster til at måske downloade link til jer, hvis I gerne vil have det her dokument her, men det er et, jeg selv har fået lov til at bruge kun. Ny computer. Jeg køber computer i virksomheden. Jeg har jo en arbejdslaptop, som jeg også blev beskattet af, og så har jeg en computer, der er også blevet beskattet af. Så jeg sparer ikke op til nogen ny computer. Det samme med telefon. Det er også igennem virksomheden, og der bliver jeg også beskattet af det, som også står på min lønseddel. Jeg tror også, det kunne være interessant lige at finde min lønseddel en gang. Fordi den er der nok nogen, der tænker, okay, Jax, er du ikke selvstændig? Du får da ikke lønseddel, men det gør jeg, fordi jeg har min egen virksomhed. Så selvom at jeg ikke, kan man sige, har en chef, jamen, så er det bare fordi, jeg er min egen chef. Jeg udbetaler løn til mig selv. Så det er de fleste, som I kender, der også er YouTuber forhåbentlig og selvstændige, de udbetaler også sådan en løn her til sig selv. Fordi hvor skulle pengene ellers komme fra? Den her, den er fra maj måned af. Så der kan I se, der har godt nok lige smidt en tak ved at løn ud til mig selv. Men normalt har jeg taget 30.000 ud til mig selv. Gage, fri telefon, ATP. Ved jeg sgu ikke lige noget, hvad er. Men det er sådan noget, så bliver man beskattet i forhold til, til at må bruge internet og telefon og sådan noget der. 35.000 får udbetalt. Og så er trukket en procent på 8% AM-bidrag. Og så er der en skatteprocent her på 41. Og så er der et fradrag på 4.000. Og så ender det med cirka for 20.500 udbetalt. Så det er så min lønsel ser ud. Der er ikke noget med et vist antal timer og sådan noget der. Den ser meget sjov ud, fordi det er bare et stykke løn, jeg får. For at komme tilbage til det hele, vi skal tilbage til udgifter, fordi nu har vi kørt investering og opsparing igennem. Jeg er også investering her, altså jeg har ikke plottet alt det her ind, fordi at jeg bruger lidt penge til højre og venstre. Og er ikke så punktlig og koordineret, som jeg egentlig kunne være og burde være, hvis man var helt ansvarlig. Men jeg investerer heller ikke i aktier og sådan noget der. Jeg synes, at det der aktiespil der, det er fedt, man investerer i det. Men jeg forstår det ikke, og jeg synes, at der er lige lovlig meget fart på, at alle skal være økonomisk uafhængige. Og så snart det begynder at lyde som om, at alle skal det samme med et eller andet, så er det der begynder at blive farligt. Ligesom med NFT'er. Jeg kan godt se pointen i NFT'er, men når det hele skal handle om, at jeg køber en for at sælge den dyre til en anden, det er det, alle gør, så er det bare et pyramid scheme, hvor den sidste skal ende med at få den sure hånd, ikke? Hvor de betaler for meget for noget, de ikke kan sælge igen til samme pris. Og det samme med aktier, det er, hvis man har det på den måde, at man har det som en investering, for ikke at have penge i banken til at stå, for ligesom at øge sin egen kapital, og øge sin værdi af ens penge, altså sørge for, at de ikke bliver ramt af inflation, så synes jeg, det er fint. Men hvis det er for, og hvis der er rigtig mange penge i det, for at blive økonomisk uafhængig af det og sådan noget der, det er en fed drøm at have. Men hvis alle har den, så er der vel ikke være nogen, der arbejder. Og man skal lidt respektere det, at penge har først værdi, når man kan få noget for det. Såsom, at nogen har ydet en arbejdskraft for det. Der er derfor sådan noget med boliger i forhold til, at man kan få boliggevinster på flere millioner og sådan noget der. Det er sådan, det er fedt nok, men sådan, hvor fair er det, at hvis jeg sidder og tjener 500.000 om året, men jeg har investeret en lejlighed, der måske er stedet med 1 million, og jeg så kan få, nu kan man så ikke få det skattefrit efter et år, men efter 3 år, at jeg så vil kunne svare til at få, bare jeg har boet i min lejlighed, så vil jeg kunne tjene penge, hvad der svarer til min løn om året, på bare at sidde i min lejlighed om året. Det føler jeg ikke, det giver mening. Men jeg tror også, at boligmarkedet, det er ved at sådan nogenlunde at jævne ud og så falde igen. Så det er ikke fordi, at det er noget, man kan blive ved med at gøre. Men sådan, sagt med nogle af de der boliggevinster, der er urealistisk høje. Jeg kender nogen, der har boet i et hus i 5 år, og de har bare sådan tjent 2 millioner kroner på at bo i det. Sådan, hvad fanden sker der? Men investeringer. Jeg har Counter-Strike skins, der har jeg for omkring 200.000 eller sådan noget der. Jeg kan lige prøve at binde en gang og så vise jer, hvad jeg har. Jeg har solgt noget af det også, så vi har omkring 150.000 eller sådan noget, 200.000 max, tror jeg. Og mange af de skins her, det er nogle, jeg har købt for mange år siden. Jeg har faktisk ikke købt skins i lang tid. Men jeg har været rigtig heldig med at købe nogle af de skins her, hvor prisen så bare er steget sygt meget bagefter. Det har været under corona, faktisk også før corona. Og det er jo fordi, at folk de gerne vil game noget mere. Folk de har synes, CS var federe under corona, fordi der man sidder der gamet. Så der er mange ting, der naturligvis er stedet under corona, ligesom boliger og aktier osv. Og jeg synes, det er federe, fordi det er et slags, det er lidt ligesom at have veteranbiler og sådan noget. Det her, det er, ikke, det er jo ikke en kan man sige, en pengemæssig investering. Det er jo for, at jeg kan sidde og spille med det, men også, at det ligesom har sin værdi. Så det er jo heldigt, at det så har holdt værdien siden da. Det kan også risikere at falde i prisen og der. Men jeg synes bare, at CS det er sjovere at investere i. I gode sign, ikke? Så der har jeg for omkring 160.000. Det, og det er bare igen, har jeg penge til at ligge på kontoen,
som ikke er blevet reddet ud, fordi jeg har haft udgifter, jamen så har jeg bare brugt dem på sådan noget som det der. Der er sgu lidt mere loose med økonomien. Så kommer vi til husleje, vand og varme, renter. Og der har jeg smidt renter ind under, og der har jeg smidt vand og varme ind under. Og jeg har ikke lige... Jeg har betalingsservicen for det, men man kan simpelthen ikke finde den kvittering, jeg får. Fordi jeg ejer jo lejligheden, og det vil sige, at jeg har en udgift i forbindelse med, at jeg skal betale til fælleskassen i sådan en ejendomskompleks her. Jeg skal lige se her. Fælles udgifter, den er på 1700 kroner, kan jeg se her, hvilket er sådan lidt peberet, men det er fordi, jeg har en stor lejlighed også. Jeg vil sige, det er ikke peberet i forhold til så mange andre steder. Jeg har også, det er jo gammel lejlighedskompleks, og der er jo ikke lige så meget vedligeholdelse, som der er med måske nyere lejlighedskompleks. Eller jo, det er der jo så, fordi det er en ældre bygning, men jeg føler, at nogle steder på i København og sådan noget, der kan du nemt betale 4-5.000 i ejerudgifter om måneden. Så det er, hvad det er. Jeg har en udgift af værelse, som står på 65 kroner. Så har jeg konto for varme. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg har sådan en fast varmeting. Men det er egentlig fint nok, fordi at... Igen, man bor i et lejlighedskompleks, så man er faktisk lidt fælles om varmeregning, fordi varme stiger opad. Faktisk læste jeg noget med, at hvis jeg skruer ned for min varme i min lejlighed, om vinteren for eksempel, jeg skruer en lille tak ned for den, så vil det faktisk betyde, at dem nedenunder, deres radiator vil faktisk skulle varme mere op for at nå det samme, kan man sige, temperatur, som hvis jeg nu havde stillet min selv. Og det er jo fordi varme det siver opad, så deres varme bliver jo ikke dernede. Den siver jo gerne opad, hvis der er koldere heroppe. Så det er faktisk lidt lifehack, hvis man bor øver eller på højere op i en etageejendom. Så kan man faktisk godt lige tillade at skrue lidt ekstra ned, fordi så ender det så med at gå ud over underboen. Men man kan også bare lige sørge for at varme op, så det passer ikke, men det kan man gøre. Og nu med varmeregning, den har været lidt, det er faktisk lidt unfair, fordi at jeg bruger el til at varme lejligheden op, fordi at jeg har to computere her, der står og basker igennem. Og når den er også tændt over, så bliver det rigtig varmt. Om vinteren, jeg havde ikke radiatoren tændt herinde. Jo, måske lige om morgenen, hvor der var rigtig koldt, men ellers så når jeg sidder og streamer, så var der ikke behov for det. Under mit sabaton for eksempel, det var i midt om vinteren. Der havde jeg ikke varme tændt herinde, fordi det var der ikke behov for. Computeren laver bare så meget varme. 840 for varme, kan jeg se her, betaler jeg. Og så er der også noget konto for garagen jeg har. Jeg mener faktisk i fællesudgifter, der ligger vand nemlig også. Vand betaler jeg ikke fast pris for. Det betaler jeg fast pris for, fordi at vi har jo bare den mærkelige vandmåler her i ejendommen, en gammeldags en, så vi kan ikke måle per ejendom åbenbart. Så jeg tror, det må gå ind under fællesudgifterne. Og så har jeg en fællesudgift, den er på 1700 kroner, så har jeg en fællesudgift til min garage på 80 kroner, og så har jeg så det der taglån på 1100 kroner cirka. Taglån vil jeg jo mene, det er en investering mere end din udgift. Så alt det der plusset sammen med mine renter, det skulle gerne give de her 3.575. Så har vi, husleje skat, har jeg skrevet her også. Og det er fordi, at når man har ejendom, så skal man betale ejendomsskat, og den betaler man en gang hver andet eller hver halve år. Og den ligger på min ejendom for 1777 kroner. Og den har jeg fået en regning for, mener jeg. Det kan være, jeg har fået to. Nej, det må jeg have fået mere end en. Det ikke. Men jeg kunne i hvert fald kun lige finde en fra i år af. Og jeg fik googlet en gang, at man får dem halve år. Så jeg kommer nok også til at få en til august. Så den har regnet ind her. Så det er cirka 3.500 om året på det. Og det kan man sige, det indgår jo i en... Hvis du lejer din lejlighed, så skulle det her gerne indgå. Man kan sige, at min lejlighed den blev udlejet til omkring 8.500 kroner, før jeg flyttede ind i den. Og så var der også noget med loftrummet blev udlejet, og så min garage blev udlejet. Cirka den her lejlighed her, der var indtægter for omkring 100, eller nej, ikke for 100.000, men for 10.000 om måneden. Den, hvis vi nu lige tager, vi kan godt lige tage det per år, ikke? Det er det cirka så meget, det genererer om året lejligheden. 120.000. Så kan man så minus det derfra. Det kan man sikkert også få fradrag for. Og så har vi jo selvfølgelig også lejlighedens eget lån. Hvis vi nu antog, at jeg udlejede den som indtægtskilde måske, eller jeg skulle på lang sigt udleje den, så minus vi lige det her med lånet fra. Taglån og lejlighedslån. Og så har vi også lige, hvad har vi ellers, vi lige skal gøre fra? Vand og varme, det er også lidt, men du ved, så smider man et konto ovenpå. Jeg tror, det er uden at konto, det her. Men det skal vi selvfølgelig også minus fra, fordi det er nede også noget, jeg skulle betale. Det vil sige, at jeg havde 20.000 kroner her ved at tjene om året på det. Og det virker jo ikke som så særlig meget, men jeg vil også tjene lånet her, fordi jeg ender jo med at eje den ejendom, som jeg betaler lånet af på. Der er en anden, der betaler mit lån af, når de betaler husleje. Det er derfor, det her med at udleje lejlighed, det er en genial indkomst at have, fordi at, og bolig generelt. Fordi at det er bare passiv indkomst, fordi det er basically andre, der betaler dit lån af. Og det vil sige, efter 30 år, når du betaler lån af, så har du jo den ejendom, hvor du ikke skal betale mere på, og så kan du sælge den igen for måske. Jeg skulle gerne kunne sælge den her for sådan 2 millioner i hvert fald. Og så efter jeg har renoveret den, skulle jeg gerne kunne sælge den for mere, ikke? Det er ikke 2,5 regner jeg med, men det har jeg ikke lige fået vurderet. Men det er i hvert fald det, man betaler, når man betaler en husleje. Så betaler du, når du lejer din lejlighed, så betaler du det her. Det er inde under din udgift. Vand og varme. Renter også. Det skulle også. Det her lån her, det er også inde under. Du betaler så bare en andens lån af. Renter. Det betaler en anden også jo. Og vand og varme, det skal du så nok selv stå for i de fleste tilfælde. Og det samme med el også. Og el her, hold kæft, en udgift her. Jeg har 1.400 kroner i elafgift om måneden i snit. Jeg har regnet ud fra december af og november, januar,
Og så taget frem til nu, de to seneste elregninger har, så taget dem i snit, halveret dem op i 6 bidder, ikke? Og så kørt hele vejen ud over. Så cirka 1400 kroner om måneden bruger jeg på el, og det har været, fordi der var en periode, hvor jeg har brugt rigtig meget, især i vinters. Det var lidt krads børste der. Jeg tror også, jeg brugte en elradiator på det tidspunkt. Så det var ikke lige helt så godt. Men det er i hvert fald der, det ligger op af, når det er op at peak, ikke? Og det er jo fordi, jeg har computer, jeg har tv, jeg har... Jeg streamer jo. Det er jo, jeg arbejder hjemmefra. Så jeg føler, 1400 kroner i el om måneden er jo dyrt. Og jeg har også en editor, der også bor her. Min Balder, min roommate, han bor her jo også. Så det går jo også ind under det der. Så jeg føler, med 3 computer, der kører nærmest på fuld smadder. I døgndrift, vel? Men det har de jo på et tidspunkt. Så føler jeg ikke, at det er voldsomt, det der. Især nu, hvor der er det der med elpriserne er steget og sådan der. Jeg betaler cirka 3,4 kroner nu per kilowatt-time eller sådan der. Med afgifter. Det føler jeg ikke, det er mega dyrt. Jeg bruger cirka 1000 kilowatt-timer hver tredje måned. Så ja, til dem, der har undret sig over, hvor meget jeg brugte på el om måneden, så er det der. There you have it. Øvrige faste, de ligger under den her mere detaljerede plan her, som er sådan en fan her. Den har jeg ikke lige fået til at virke i forhold til en opdatering automatisk. Men i hvert fald, der går vi ind under, hvad jeg bruger cirka fast om måneden på forskellige ting. Fitness World, det er 298 kroner. Har jeg lige tjekket en gang. Det betaler jeg per måned, så kan jeg træne i alle center i hele landet. Fitness World, det skal man bede om. Sygeforsikring Danmark, det er medlem af, og det sørger for, at jeg kan få betalt min tandlægeregning. Det er der sådan noget med nu, at... Det skal man ikke alligevel, fordi at det er gratis, hvis man er 21 eller under. Er det faktisk lige blevet vedtaget. Så men for eksempel jeg var til tandlæge her forleden, der fik jeg en regning på 700 kroner. Den betalte de, fordi jeg er medlem af Sygeforsikring Danmark. Det er mega smart. Den er kæmpe anbefaling, hvis du bor ude. Det er 100 kroner om måneden, 110 kroner om måneden, den kan være en rigtig god sats her, især hvis det er, jeg tror også de giver tilskud til medicin, de giver også tilskud til hvis man skal have briller og sådan noget der. Der kan man lige gå ind og læse på, hvad de har tilbudt sådan der. Det er i hvert fald en kæmpe god idé at være medlem af det. Telefon, der får jeg der betaler jeg 207 kroner for min abonnement om måneden. Det indebærer 149 kroner for abonnementet. Det er 125 GB data, fri tale. Jeg betaler 29 kroner ekstra for 5G, og så betaler jeg 29 kroner ekstra for et SIM-kort ekstra, som jeg så bruger i min telefon her. Og faktisk, så vil jeg faktisk kunne fakturere min virksomhed for det her, fordi at jeg modtager opkald på vegne af partner, jeg modtager opkald på vegne af min manager og sådan noget der. Og generelt så laver jeg jo business fra min telefon af og med min data, så det vil jeg faktisk også kunne køre igennem virksomheden, fordi jeg betaler den der fri telefon sat der. Det er bare ikke lige for gjort, så det er rent dårnskab. Men ja, det kan jeg faktisk også godt få udbetalt for virksomheden. Jeg har jo sådan cirka 2500 kroner til gode der faktisk. Jeg kan se her, så det burde jeg nok. Det er jo i hvert fald lige en god bytur der, ikke? Disney plus 49 kroner, 79 kroner, Netflix 29,99 stedet til 114. Generelt, jeg har rigtig mange streamingtjenester. Hvilket er fucking dumt, fordi for det første, jeg har ikke tid til at se alt det der. For det andet gang, hvor jeg så skulle se, jeg tror, jeg har været sådan 3 ud af 5 gange, jeg skulle se en film. Så endte man at lege den, fordi der er ingen streamingtjenester, der fucking havde den. Så det var lidt en falliterklæring. Jeg tror, jeg skulle se Adams æble. Nej, jeg skulle se De Grønne Slagter på et tidspunkt. Den havde de vist inde på TV2 Play, men så var der den anden af de der, jeg tror, det var Adams æble eller sådan noget der. Hvad fanden var der for en? Jeg kan ikke huske det. Men der var i hvert fald en af de der gamle klassiske film med Mads Mikkelsen og sådan der. Og Nicolai Likos, som jeg skulle lege. Fordi at den havde de ikke ind på TV2 Play eller nogen af de andre. Men så det går også rigtig meget op. Men der kan I se her, hvad jeg bruger om måneden på det. Nightpay. Fucking genial, ikke? Podimo også. Til noget podcast. Men det her, det er jo lidt sådan, igen, man plotter det ind, og så kan man lige få et overblik over, hvor meget man bruger. Jeg bruger jo faktisk 14-15.000 om året. Og jeg er faktisk det eneste, der er nødvendigt, det er telefon, sygeforsikring og fitness. Alt andet, det er jo sådan lidt med, ikke? Og så Apple Data, det er fordi, jeg betaler ekstra for at have cloud storage, hvilket er nærmest nødvendigt med alle de ting, jeg tager. Jeg vil også sige, at jeg retfærdiggør også meget af det med Fitness World. Jeg træner, jeg har sponsoreret mig protein, du ved, det skal jeg have. Telefon, jamen jeg betaler ekstra for, at jeg har et SIM-kort til min telefon til at streame. Det skal jeg også have. Amazon Prime, Twitch Prime, det skal jeg også have. Apple Data, jamen jeg tager så mange billeder og laver så meget influencer work, så jeg skal bede om at have rigeligt med cloud storage, ikke? Nightpay, jeg går også i byen hele tiden. Nej, okay. Men altså, ja. Så der er meget af det, der er sådan lidt retfærdiggjort, synes jeg. Men det er jo en individuel sag, hvor meget man vælger at prioritere. Jeg vil også vælge at sige, at jeg skal også kunne have en hverdag i det her. Det skal ikke være sådan en kortsigtet opsparingsperiode. Det her, det er min hverdag og min økonomi i hverdagen, så det synes jeg, det er helt fint. Jeg har jo selvfølgelig ikke lagt til side til rejser og til møbler og sådan noget der, men nu har jeg også møblerne, dem har jeg i lejligheden. Og jeg var også kommet lidt ind på senere, hvad jeg tænker, det kommer til at koste noget, hvis man skal flytte ud. Men det kommer også an på, hvordan man prioriterer. Alt en prioriteringssag. Ulykkeforsikring, den betaler 105 kroner for. Indboforsikring, den betaler 259. Og jeg vil nok, der er nok nogen af jer, der vil sige, at det her det faktisk er meget per måned. For nogle af de ting her, det er jeg nok også helt enig med. Jeg har ved IF-forsikring, men det var bare det eneste sted, jeg faktisk kunne få en ordentlig bilforsikring også. Og så indbo og ulykke i forhold til alle de ting, jeg har, det synes jeg, det var helt fint. Og bil, det er med kasko, det er med glasforsikring, det er med parkeringsskader, det er alt. Og det er med lav risiko, selvrisiko og sådan der. Så jeg føler 1200 kroner om måneden, det er god pris for bilforsikring og kasko, så jeg betaler 14-15.000 om året. Det er fordi, jeg har 204 hestekræfters plug-in-hybrid. Så det er jo fordi, at jeg har en lidt stærk bil i en ung alder. Den koster så meget forsikring. Hvis du nu er 23-24, du tænker, fuck, det er dyrt det der. Så ja, den skulle gerne blive billigere her, når jeg fylder 21. Men ja, det er dyrt. Dyrt er bil i en ung alder. Og så hvis man bor hjemme selvfølgelig, så kan man jo få den forsikret i sin forældres navn. Men det er sådan delvist ulovligt, fordi at du må gerne, hvis din forældres bil, så må du gerne stå som bruger af den. Men hvis du nu bruger bilen 99% af tiden, men der står det i dine forældre, der ejer den og kører i den til dagligt, så snyder man lidt forsikring. Det er med forsikring.
forsikring, det skal man jo se som et regnestykke. Og man kan sige, grund til at jeg skal betale så meget, det er fordi der er rigtig mange på min alder, der kører galt, og der er rigtig mange på min alder, der ikke kan finde ud af at køre en hurtig bil. Så derfor får jeg en høj forsikringssats. Men så snart jeg bliver ældre, jeg beviser, at jeg kommer i den aldersgruppe, hvor folk godt kan finde ud af at køre bil, så bliver den også lavere. Så det er ren gennemsnitsberegning. Så hvis man betaler uabsurd lidt for sin bilforsikring, selvom du har en eller anden fed bil og stærk bil, når du er ung, jamen, så er det jo fordi, at der bliver regnet lidt forkert. Og så kan man godt komme i knib den dag, hvor man skal have forsikringspenge. Så jeg betaler bare det, jeg skal. Der tager det, ikke? Det var det øvrige faste. Så dagligvarer, der har jeg godt nok ikke lige været ind og tjekke min netbank engang. Men jeg vil da skyde på, at det er omkring 2.000. Jeg vil cirka handle for 1.500 kroner om måneden. Personligt, så lige pizza, der lever jeg af havregrød med proteinpulver i. Jeg lever også peanut butter i. Lige nu har jeg nogle madpakker med kylling brystfilet. Jeg har faktisk lige lavet madpakker her forleden. Jeg lavede madpakke til 3 dage. Både frokost og aftensmad. Jeg købte sådan 2 pakker kylling, som der var nok til 6 måltider i. Dem købte jeg 2 af til 39 kroner. Jeg købte noget pasta til omkring 13-14 kroner pakken. Dem købte jeg også 2 af. Og så købte jeg noget skyr og noget grøntsager og sådan noget ved siden af, nok for en 20 ekstra eller sådan der. Og hvis det er det med 6 kroner, jamen så er det 21 kroner per måltid. Det er 42 kroner om dagen. Og min muskelgrød der morgenmad, den koster 10 kroner at lave eller sådan der. Så omkring... Hvis jeg kan holde den så stramt der, så vil jeg jo kunne spise for 1.500 kroner om måneden. Det kan man snilt, og det er jo fordi, det er jo med endda de proteiner, jeg skal have. Det er med den rigtige mængde mad og sådan noget der, og supplementer og det hele. Så er det jo faktisk rimelig godt, det der. Det er jo sådan rimelig, jeg føler, det er et rimelig SU-friendly madbudget, det der. Og du ved, at spise kød 2 gange om dagen, det er sådan en luksus. Og så har jeg sat den til 2.000 her, for jeg plejer at købe sådan, så plejer jeg at købe chili, så plejer jeg at købe peberfrugt, så plejer jeg at købe koriander og sådan noget der. Alle de der små ting, som du egentlig ikke bliver med af, men som er bare lækkert at have i sin mad. Sriracha, krydderi og sådan noget der. Så har jeg bare sat den til 2.000, bare for at være, du ved, lidt realistisk i forhold til, at der er nok, det er ikke hver gang, man lige får god pris på sådan noget der. Hvis man køber oksekød, er det også lidt dyrere. Så jeg siger 2.000 med inflation og sådan noget nu, det er nok meget rigtigt. Så er diverse, der er sat på 1.500 kroner, og det inkluderer så caféture, byture osv., fordi jeg har godt nok haft lidt høj budget på den front her på det sidste. Der har jeg godt nok spist ud meget, og bestilt meget mad. Men det er også fordi, du ved, jeg har lige været i en periode, hvor jeg har haft stress lidt, jeg har haft lidt travlt og sådan noget der, så jeg vil egentlig hellere prioritere, så have det lidt hyggeligt. Det er også blevet godt vejr, så jeg vil gerne kunne sætte mig ned og få en cola eller en øl med nogle venner og sådan noget der, og så få noget lækkert mad. Så den har jeg prioriteret lidt højt. Så har vi bil, og det inkluderer, jeg har et billån, så der er hvad jeg betaler i grøn afgift. Den er så rigtig lav, den er sådan noget 410 kroner, mener jeg, hver 6. måned. Der har vi mit lån fra Volkswagen af, som jeg har tegnet mit lån igennem. Hovedstol, det er de penge, jeg har lånt, fordi jeg har betalt en udbetaling for lånet. Dengang jeg købte bilen, jeg tror, det var sådan 60.000. Og så det, hvad jeg betaler af per måned. Betaling, den ligger på 2.972. Det er det, jeg betaler for bilen om måneden, og det er jo faktisk, altså, det er næsten lige så dyrt som at have bilen, som det her er lejligheden. Men du ved, jeg vil sige, lejlighed, det er noget, man skal have. Så enten betaler du husleje hos en der, så betaler du en andens lån af, så betaler du dit eget lån af. Så det er jo ikke noget, man kan komme ud om. Og bil, det skal jeg bare have med det arbejde, jeg har. Om de ting, jeg gerne vil. Man kan sige, hvis der kommer på tiden, hvor jeg tjener en færre penge. Backup-plan er jo bare en dag, og så bare starte på studie. Men det her, det er jo ligesom rimelig meget nødvendigt, føler jeg selv. 2.972, det er det, jeg betaler af om måneden på lånet. Og så har vi jo så nogle flere ting her, der kommer ind under. Men cirka 3.000 er der budgetteret til om måneden på bil. Og så kommer bildæk. Det er fordi, at jeg har valgt at så købe nye... Jeg købte vinterfælge og dæk. Ja, det var fælge og dæk, mener jeg. Det kostede omkring 12.000 kroner til min bil. Så der fik jeg originale Seat-fælge, og de skulle egentlig mega lækre faktisk af vinterfælge og vinterdæk. Og det betalte jeg 12.000 kroner for, og der afdrager jeg så rentefrit hver måned 1.200 kroner, indtil jeg betaler dag i slutningen af året mod december. Så der betaler jeg lige pt. 1.200 kroner, men den bliver så slettet fra næste år af. Så har vi så benzin. Der har jeg lidt regnet ud fra de sidste 3-4 måneder, fordi at benzinpriserne stiger lige helt vildt lige nu, og jeg faktisk også begyndt at køre lidt mindre. Så det er sådan, jeg vil sige, 1.400 kroner, det burde gerne være realistisk sat i forhold til, hvad jeg bruger om måneden. Faktisk bruger jeg nok mindre nogle gange, fordi jeg arbejder trods alt også hjemmefra, så det er jo ikke mere, end jeg tanker 2 gange om måneden. Hvis jeg kører langt, så tanker jeg også flere jo, men jeg tanker ikke mere end 2 gange om måneden, for jeg kører cirka 500 på en tank eller sådan noget der. Den koster hvad? 600 kroner nu at fylde op. 500 på en tank kører jeg cirka pt. Så den har jeg også sat til 1.400. Det føler jeg, det er rimelig realistisk. Så har vi så mine udgifter om måneden, og så i alt i opsparing. Så jeg har cirka indtægter for 280.000 om året. Jeg burde nok sætte den lidt op en gang, ellers er der ikke så plads til meget mere. Og så har jeg så om året i opsparing 66.000. Det er jo så lånet her. Og så har jeg så udgifter for 206.000. Wow. Og det er jo så ejendom, den kan man ikke komme så meget udenom. Huslejen her kan man ikke komme så meget udenom. El kan man ikke komme så meget udenom. Øvrige faste. Jeg kunne godt skæres lidt ned på den her front her, men ellers så er det, hvad det er. Dagligvarer også. Jeg skal også have det godt, jeg skal også kunne leve diverse. Jamen, det her kan jo godt være opsparing. Hvis jeg bare ikke tager på caféture eller byen, noget som helst i en periode, jamen, så har jeg jo en god klat penge til at bare bruge på en ny telefon eller noget andet. Bil kan heller ikke komme ud om. Bildæk. Den blev jo så fjernet jo. Så man skal tænke på den, og den kan man lige så godt slet i forhold til, det er jo ikke hvert år, at jeg skal bruge penge på det. Så det er jo bare en høj udgift lige nu. Så den kan man også godt fjerne. Benzin, forhåbentlig falder den.
Men det regner ikke med. Men i hvert fald, det var mit billån, og det var mit banklån. Det håber jeg, at I kunne bruge til noget. Vi har også en masse spørgsmål. Det bliver en meget lang video, der jeg kan allerede sige nu. Men det er sådan set også fint nok. Det er en informativ video, og man kan vælge at se det hele igennem, hvis man synes, det er spændende, eller så kan man hoppe lidt frem i den. I hvert fald, så var det lidt omkring regnskabet. Det var boliglån, og det var billån. Udgifter til at flytte hjemmefra. Hvad vil jeg anbefale der? Hvis man lige sådan en gang gør op, hvad jeg har brugt. Jamen, jeg har sikkert brugt 10.000 på et spisebord. Jeg har brugt omkring 15-20.000 i IKEA, tror jeg. Det har været på nogle forskellige møbler og diverse ting og sådan noget. Jeg tror, 15-20.000, det er faktisk godt sat. Men jeg har også fået terrasse med. Jeg har fået rigtig mange ting. Jeg tror 20.000 i IKEA. Og jeg har også købt noget skab herinde til lidt af hvert. Og også det der bord derovre, det har jeg også købt og sådan der. Så der er rigtig mange ting, der går ind under der. Men spisebord, det har jeg sikkert givet 10.000 for. Man kan sagtens få et billigere spisebord. Det er bare fordi, jeg vil godt have et pænt og lækkert spisebord, som jeg kan have i mange år. Sofaen, den har jeg givet 2.000 for. Gulvtæpper og lidt interiør har jeg givet omkring 3-4.000 for. TV-møbel omkring også 1-2.000. Skab også til stuen også. 2.000, tror jeg. Så der er bare lige der små ting der. Og igen, hvis man nu gerne vil gå i genbrug, hvis man nu har nogle møbler derhjemme i forvejen, eller sådan noget der, man kan tage med, det skulle gerne være en engangsinvestering, eller noget, du kun investerer i en gang hver 10. 15. år. De ting, jeg har derinde, det er en udgift, når jeg flytter hjemmefra, det er jo en udgift på lang sigt. Så jeg vil sige, at hvis man har en opsparing på 40-50.000, og man gerne vil ud og købe nye møbler, og man har det fint nok med, at det ikke er det dyreste eller det mest designagtige, jamen så kommer du langt for 40-50. Du kan sagtens have 20.000 i budget. Jeg har også en seng, den koster også 8.000 sådan der. Man kan også få en seng til 3-4.000. Så det kommer også an på, hvor meget man vælger at prioritere de forskellige ting. Jeg er bare sådan lidt, jeg har ikke købt en ordentlig seng nogensinde, så jeg vælger, hvis det er mange penge i en ordentlig seng. Og jeg vil gerne have noget, du ved, som jeg ikke gider at skifte ud. Jeg har også købt nogle ting, som er billige, og jeg er sådan lidt, nu har jeg dem. Og hvis jeg så finder noget, der er federe, så kan jeg bare smide det ud. Eller smide det til genbrug med god samvittighed, for så har jeg ikke betalt så meget for det. Jeg har noget fra Jysk også, der har kostet, jeg tror, mit sofabord kostede sådan noget 200-300 kroner. Så det er jeg jo ikke ked af, hvis der jeg skal smide en dag, fordi jeg finder et endnu federe sofa. Så det og det prioriterer på den måde, det er det, jeg har valgt at gøre. Så i forhold til møbler og sådan noget der vil jeg nok lige tage 20-25.000 i hvert fald. Og så har man selvfølgelig også depositum og sådan noget, man skal fokusere på. Men nok om alt det her. Jeg har fået nogle spørgsmål på Instagram. Jeg tænker lige at hoppe på et andet kamera en gang ud i stuen, lige sætte mig der. Jeg har ikke fået noget mad i dag, så jeg skal lige have en proteinshake. Og så svarer jeg på nogle spørgsmål. Det har jeg på. Let's go. Right. Jeg sætter mig lige her i sofaen en gang, for lige at få et andet rum med lidt mere lys i og sådan noget der. Men en stor video det her. Men igen, skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvis I ser så længe med her. Har noget, I godt kunne tænke at se, eller noget, I mangler svar på, når vi ser videoen helt færdig i forhold til, om der er nogle spørgsmål, jeg ønsker at svare på her. Jeg føler bare sådan en video her, man kan godt cutte den op i flere bidder, men nu kører vi bare en lang smøre med det hele. Første spørgsmål, jeg har fået her. Hvor meget koster strøm for dig om måneden? Det har jeg jo svaret på tidligere i videoen. Det var omkring de der 1.400 kroner havde vi godt nok sat den til, tror jeg. Det er rigtig meget. Jeg tror også, jeg brugte elvarme i noget af tiden, og jeg brugte også computeren i rigtig, rigtig mange timer. Så mindre I gamer rigtig meget, mindre I bor mange lejligheder. Hvis I bor alene, og regn med, det kommer til at koste noget 700 om måneden, 600 eller sådan noget der, uden at vide det for meget. Det er der jo til nogen i kommentarfeltet, der kan lige svare på, hvis de selv bor ude, hvor meget de betaler. Spørgsmålet her. Synes du, det var dyrt at flytte hjemmefra? Åh, ja, det var det, men jeg har også valgt at prioritere rigtig dyrt. I forhold til, at jeg skulle have nogle bestemte ting, og jeg skulle bede om et lækkert spisebord, jeg skulle bede om et lækkert seng og sådan noget der. Jeg skulle renovere også. Det er mere renovering, der koster meget. Ellers synes jeg egentlig, det var fint nok. Ja, det er dyrt at flytte ud, når du flytter hjemmefra, men det er jo ikke dyrt at flytte ud. Først du er flyttet ud, og du har din ting på plads, ikke? Næste spørgsmål er, hvad skal man tænke over, inden man tager et lån i forhold til bolig? Det er selvfølgelig, det er realistisk, om du kan betale det af langsigtet. Jeg kunne jo for eksempel ikke helt få lov til at låne oprindeligt, fordi jeg var ufaglært, og fordi min løn om måneden ikke var tilsvarende det lån. Som jeg skulle have. Det kan godt være, jeg havde løn fra virksomheden, men de tog det ud fra, hvad en ufaglært tjente. Så jeg vil sige, hvad man skal tænke over, det er, at man skulle tænke på, at jamen, du står jo selv for det hele, hvis der er vandskader, hvis der er det ene eller det andet. Og især, jeg vil sige, det er en fordel at være i lejlighedskompleks, fordi der er du lidt fælles om problemer, der nu kan være. Så nu har en vandskade i lejligheden, jamen det kan være, at det er noget, som ejendommens forsikring dækker, eller din egen forsikring dækker. Der er lidt nogle fordele ved at bo i lejlighed i forhold til hus. Der er for eksempel heller ikke noget, der er tilstandsrapporter i lejligheder, fordi der går man ud fra, at alle lejligheder er lavet ens. Så der er ikke noget med, for eksempel et hus, der kan være noget med tilstandsrapporten i forhold til, hvordan taget er lavet, i forhold til, hvordan strøm er lavet, og hvordan vandet, BVS'en er lavet og sådan noget der. Det er der ikke i et lejlighedskompleks, fordi man går ud fra, at alle har forladet installeret lovlige ting. Så for eksempel dengang jeg købte min lejlighed, der var faktisk ulovlige elinstallationer, men det fik jeg så dækket, fordi jeg købte en ejerskifteforsikring, hvor på et hus, der vil det ikke være dækket, fordi at der får du en tilstandsrapport, hvor der siger, at det har lavet ulovligt, og der skulle det gerne stå i på forhånd. Hvis det så ikke står der på forhånd, jamen, så er det jo så, fordi det er blevet skjult, og så skulle forsikringen så gerne dække. Men det er en kæmpe anbefaling, hvis man køber. Det skal man lige tænke over. En ejerskifteforsikring. Rigtig vigtigt at have. Især hvis du køber ældre lejligheder. Så jeg spørger her, er det smart at vente lidt med at flytte, måske selvom man har budgetter til det. Hvis du kan bo hjemme med dine forældre, så bo der så lang tid du overhovedet kan, indtil du er fuldstændig sylt hjernen ud, eller de begynder at kræve husleje eller sådan noget der. Fordi at bo hjemme er nok den bedste måde at spare op på. Jeg boede jo hjemme selv og sparede kassen op.
Jeg betaler ikke husleje, jeg betaler ikke nogen udgifter, jeg betaler lidt for min egen mad og sådan noget der. Det er også derfor, jeg selv er vant til at lægge budgetter nu til mad og sådan noget. Men jeg har ikke rigtig talt noget i husleje sådan noget der. Så jeg vil anbefale, hvis du kan, bo hjemme med dine forældre, så lang tid du overhovedet kan. Kæmpe anbefaling. Fordi at desto mere du kan spare op og have til dig selv, desto bedre jo. Så jeg spørger her, hvad koster det om måneden at have bilen? Det havde vi lidt regnet på, vi havde ikke noget samlet beløb for det. Men omkring 1400 på benzin, 3000 på selve bilen og så 1200 på dækken engang. Og det ved jeg ikke lige helt om, dem kan også godt betale kontant til at starte med, eller have haft de lånet til at starte med. Selvfølgelig forsikring. Så jeg nok siger om sådan noget, min bil er nok sådan noget 6-7000 om måneden, alt i alt deroppe. Og det er jo med benzin og det hele. Jeg får til gengæld også omkring 3500 for virksomheden skattefrit, fordi jeg kører så meget i den i firmaet. Generelt hvad banken sagde til lån i din alder, og det er faktisk et sjovt spørgsmål. Jeg kunne ikke have, jeg havde faktisk ikke mulighed for at låne til at starte med. Da jeg ringede til banken første gang, der var I godt nok sådan lidt, det vil vi gerne undersøge, og så undersøgte det, så fik jeg at vide, det kunne jeg ikke. Og så var jeg sådan lidt, jo, det kan I godt. I skal lige finde ud af, hvordan det kan lade sig gøre. Og den eneste måde, det kunne lade sig gøre på, det var, at der var nogen, der skulle kautionere for det. Og kautionere, det betyder, at den dag, jeg ikke kan betale mere, jamen så er der nogen, der overtager lånet for mig, fordi at normalt så vil et sted blive sat på tvangsauktion, og så solgt på den måde, hvis jeg ikke kunne betale. Men banken, det vil nok også være uansvarligt at så sige til 19 år, hey, du må gerne tage et banklån, og så sende min lejlighed på tvangsauktion et år efter. Så jeg tror også, der er noget ansvar i forhold til, at man ikke bare må lave lån til højre venstre. Men der fik jeg så mine forældre til at kautionere for det. Og der kan man nok sige, at jamen, så er man født med en guldske i røven, man har rige forældre, det er et bolig, eller det er forældrekøb og sådan noget der. Og det er det ikke. Faktisk, det at kautionere for en lejlighed er en kæmpe god forretning. Så min onkel for eksempel, han sagde, at det vil han skulle gerne gøre, fordi det er jo en idiotsikker forretning. Når jeg lægger en udbetaling på, jeg skal ikke betale banklån, jeg har kun realkreditlån. Jeg betaler 500.000 af til at starte med på lejligheden, så jeg kun skal betale omkring 1,4 millioner eller sådan noget der. 1,45 tror jeg. Skal jeg betale af på mit lån. Det vil sige, at hvis jeg ikke kunne betale mere for den, jamen så vil nu er det mine forældre, der kautionerer for den. Mine forældre, de skal kun betale 1,4 millioner for min lejlighed, hvis jeg ikke kan betale den mere. Det vil sige, at de får en lejlighed til 1,9 millioner, nu er den også gennemrenoveret. Så de får basically hele den lejlighed her til 1,4 millioner, hvis jeg ikke kan betale af på den. Og jeg er tvunget til at tvangsauktionere den. Så overtager de lånet, og så får de basically en lejlighed til 1,4 i den stand her, som er i hvert fald over 2 millioner værd. Så det er en idiotsikker forretning, så det vil jeg sige, det kan man godt overtale ens forældre til at sige ja til. Nu er det så også bare begrænset, hvor mange de kan kautionere for. Og det ender skriver her, hvordan du forholder dig til impulskøb og ikke planlagt køb, ikke mangler i forhold til økonomien. Impulskøb, det er lidt dårligt til. Meget af det er jo også i virksomheden, så når jeg skal bruge noget nyt gear eller sådan der, så er det jo også i virksomheden, jeg køber det. Så det kan man ikke helt sammenligne med min private økonomi jo, fordi det er ting, jeg skal bruge til at arbejde. Så tit mange impulskøb, det er jo blevet arbejdsrelateret mere, end det er blevet privatrelateret. Gå ud og købe en plante eller et eller andet i IKEA, når man er nede at handle. Det er sådan set god nok til at styre, og jeg føler ikke, at jeg køber noget, jeg ikke skal bruge. Det gjorde jeg meget, da jeg var yngre. Hvis jeg gør det nu, så gør det i virksomheden. Jeg vil sige, en god idé, som mine forældre også har lært mig. Kig på et eller andet om en uge, hvis du stadig føler, du har brug for det. Lille ting, hvis det er en stor ting, f.eks. en bil eller sådan noget. Nu sidder jeg også og overvejer, om jeg skal have en ny elbil. Det sidder jeg allerede og overvejer nu, fordi at jeg nok skal lægge en pre-order om et halvt år måske. Så det skal man begynde at tænke over i god tid. Så hvis det er sådan en lille ting, f.eks. et eller andet, så måske 1000 kroner, 500 kroner, som for mange måske ikke er en lille ting, men du ved, sådan en ny AirPods eller et eller andet. Tænk lige over det i et par dage, en uges tid. Hvis du stadig er klar på det der, og du synes, det skal du bede om, jamen så gør det. Hvordan bruger du din Skies? Investerer du eksempelvis i noget? Jamen, jeg bruger min Skies på udgifter, fordi at jeg vil egentlig hellere bruge min Skies i virksomheden, fordi der kan jeg investere dem lidt klogere i forhold til, jeg har jo Antisimp, så jeg køber varer hjem og sælger dem ind på antisimp.dk. Tjek det ud. Og så på den måde, du ved, ligesom sørge for, at mine penge ikke bare ligger stille. Men jeg burde ikke begynde at investere noget, fordi lige nu har jeg en god mængde penge til at ligge stille på min firmakonto. Hvilket er fucking dumt, for der er bare negative andre af det hele. Så jeg burde sætte mig lidt mere ind i investere. Men lige nu så går jeg også lidt mere ud i at så bruge nogle penge på oplevelser og have det sjovt og sådan noget der. Fordi det her, det er måske også en livsstil, jeg ikke kan have for evigt. Hvis man så begynder at investere nu, jamen jeg har det også lidt. Vil man gerne have de første 40 år i sit liv til at være mega fede, og så måske have lidt kedeligere 20 år til sidst? Eller vil man gerne leve kedelige 40-50 år for så at have fede 20 år til sidst? Skal leve hver dag, som det var den sidste, mere eller mindre. Nej, skal man ikke, men du ved. Men man skal også have lidt god livsglæde, så det handler om at balancere. Men det handler også om, finder du livsglæde i. Jeg havde rigtig meget glæde i at spare rigtig meget, og du ved, at gå på tilbudsjagt. Det synes jeg var rigtig sjovt, det synes jeg var rigtig fedt. Så det var en glæde i sig selv at spare mange penge på den måde. Så det kommer lidt an på, hvordan man prioriterer det. Der går lidt sport i det nogle gange i, hvor billig en bytur man kan lave nogle gange. Så er der her, vil du sige, at man burde flytte hjemmefra, hvis man skal gå på gym? Og nej, det skal man ikke. For guds skyld, og jeg går ud fra det, fordi manden her, han er under 18 eller omkring de 18. Lad være med at flytte hjemmefra, når du går på gym. Fordi for det første, du har ikke måske det fedeste fritidsarbejde, og du får SU. Du bruger bare din SU på husleje. Bo derhjemme så meget du kan. It's a mistake not to. XD. Så det var ikke meningen. Jo, hvis man kan få det til at gå op med, at det man får i udbrugende SU, det passer med det, som husleje kommer til at koste og sådan noget der.
men der er bare flere udgifter i at bo ude. Hvis sjældent kunne betale sig, vil jeg sige. Så jeg spørger her, havde du begyndt at samle ting til, du skulle flytte hjemmefra, eller efter du flyttede? Jeg begyndte at samle nogle ting. Jeg tror, jeg havde nogle glas, jeg har fået i julegave og sådan noget der, og du ved, man har ønsket sig nogle ting, sådan nogle skrub hjemmefra ting i fødselsdags og julegave. Så det har jeg, men det er ikke sådan noget voldsomt. Det er ikke som for eksempel en sofa eller en seng eller et eller andet. Det har jeg egentlig købt, da jeg fik lejligheden først. Der har jeg ikke sådan haft vanvittigt meget, men det der er nogen, der gør, det er rigtig klogt. Seng, hvis du kan, altså, have en seng fra du er 15, og så tage den med i lejligheden, når du flytter ud som 19-20-årig måske, det er jo rigtig klogt. Jeg har jo så bare ikke haft, jeg har jo haft min storesøsters seng, siden hun flyttede hjemmefra næsten. Så du ved, det er sådan, der er bare meget, der er gået sådan på generation, men der er meget, der er gået sådan i arv hos os børn i vores familie, hvilket jeg synes er mega klogt, fordi der er ikke, altså... Jeg havde sgu ikke behov for den bedste seng. Vi købte den, jeg kan huske, vi købte en brugt seng på DBA, dengang jeg skulle have en. Det var den gamle børneseng, jeg havde. Og så da min søster flyttede hjemmefra, så fik jeg hendes dobbeltseng. Halvandemandsseng, tror jeg det var. Så det føler jeg, det er fint. Jeg har haft det godt. Så er der en, der står her, eller en, der skriver om, hvordan foregår boliglån som selvstændig med potentielt svingende indkomst? Jeg skulle jo egentlig bare levere et lønark som så mange andre. Men fordi at jeg ikke havde man skal gerne kunne have lønark, der går cirka 3 år tilbage, og fordi jeg er blevet betegnet som ufaglært, hvis du nu lige blev uddannet murer, eller du er blevet ansat som ingeniør eller et eller andet, du har en officiel erklæring på, at du er færdiguddannet, og du har fået et stykke arbejde, så er det lidt nemmere, fordi så er man lidt mere fremtidssikret, men jeg har jo kun en gymnasial uddannelse, så blev jeg bare betegnet som ufaglært, og derfor sagde man, at jeg vil tjene omkring 20-25.000 om måneden hos banken, og det sagde de, det var ikke nok til at kunne lave et banklån. Jeg er nødt til at vente de næste 2-3 år, tror jeg, for jeg så har en masse lønsedler, der går tilbage, og ligesom kan vise banken, hey, det går faktisk rigtig godt, det her det er rimelig stabilt lige pt. Jeg synes godt, at jeg kan overtage mit banklån, som jeg burde. Og det vil sige, at mine forældre, de kommer heller ikke til at kautionere om et par år, fordi der overtager jeg selv det fulde ansvar for lånet. Det er bare lige her i starten nu, hvor jeg er ung, så det skulle ikke være mere end et par år, de skulle have den risiko. Og så ikke engang er en risiko, det er jo egentlig en mega god investering. Så ja, men det var egentlig de spørgsmål. Jeg ved ikke, hvor langt den her video blev, men jeg håber, I kunne bruge den til noget. Jeg håber, den var rigtig oplysende, og jeg håber, det var fedt at få lidt indsigt i min privatøkonomi, og hvor mange penge jeg faktisk bruger på de forskellige ting. Selvfølgelig lidt tøj og venstre, der bliver brugt i byen og sådan noget der. Men nu er det lige sådan en overordnet budgettering, hvor man sådan nogenlunde kan se, hvordan det realistisk bliver brugt. Jeg håber, at I nåede den her video. Jeg håber, I vil give det et like. Og hvis I gerne vil se flere videoer som den her, hvis I gerne vil se en anden slags video, hvor jeg går mere i dybden, jamen så gerne se til. Jeg har faktisk begyndt selv, eller i hvert fald den her video, den redigerer nemlig selv. Jeg har selv fået editor på mange af mine andre videoer. Men den her, den vil jeg gerne redigere selv, for jeg synes egentlig, det er hyggeligt nok at så sidde og redigere selv og optage selv og sådan der. Så ja, jeg håber, I nåede videoen. Jeg håber, I kunne bruge den til noget. Og så gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har spørgsmål. Også gerne skrive, hvad jeg ellers skulle lave video om, hvad jeg gerne vil se på hverdagen. Jeg har også en lejlighedstur, jeg også mangler for filmet, men vi har først nogenlunde i gang med at få sat det hele op sådan by now. Så ja, jeg håber, I nåede videoen, og så håber jeg, at vi ses i min næste. Og ja, tak fordi I så med. Ses.